udbetales erstatning til Buick uden videre. Vi mener stadig, at vi har en god sag, og at vi har ret, siger bestyrelsesformand Poul Andreasen, men det er op til regeringen at afgøre det. Regeringen er klar til at se på en eventuel erstatning, men justitsminister H.P. Clausen siger, at det skal afgøres ved en voldgift, og der er slet ikke kommet noget erstatningskrav fra Buick endnu. Vi har hele tiden regnet med muligheden af, at kommissionens afgørelse kunne gå os imod, men vi mener stadig, der er proportionsforvrængninger mellem det, man vil opnå, og så omkostningerne ved at stoppe byggeriet og få foretaget ny licitation, siger H.P. Clausen fra sit sommerhus. Bliver brobyggeriet stoppet, kommer det til at koste omkring 1 milliard kroner, oplyser Poul Andreasen fra AS Storebæltsforbindelsen. Den danske advokat, der repræsenterer det forsmåede Buick i Danmark, er Michael Riklin. Han siger, at man slet ikke har opgjort erstatningskrav i penge. Det her er ikke så meget spørgsmål om at få penge i erstatning. Vi ønsker, at licitationen går om, og vi får en fair behandling, siger Michael Riklin. AS Storebæltsforbindelsen har vedkendt sig det direkte ansvar, men bestyrelsesformanden Poul Andreasen fastholder, at der ikke er nogen grund til, at han skulle gå af, eller at de juridiske rådgivere fyres. Det er ikke tiden til at finde syndebukke, siger han. Udlandet. Et sydkoreansk passagerfly styrtede i morges ned ved Tripoli Lufthavn i Libyen. Omkring halvdelen af de 200 ombord i flyet, en DC-10'er, frygtes at være omkommet. I tæt tåge brassede det sydkoreanske DC-10-fly gennem to huse og styrtede ned før lufthavnen. Her brækkede det midt over og brændte totalt ud, bortset fra halesektionen. Redningsmandskabet kæmpede i 2 timer, før branden var slukket, og alle hospitaler i Tripoli var i højeste beredskab til at tage imod de overlevende. Det ser ud til at være omkring halvdelen af de 200, der var med i flyet. Første melding lød på, at der var mindst 35 omkomne, deriblandt 4 af beboerne i huset her. De fleste af overlevende fra flyet er indlagt med alvorlige kvæstelser. Størstedelen af passagererne var sydkoreanske bygningshåndværkere, der har job på projekter i Libyen. Flyet startede fra Seoul i Korea i går og mellemlandede i Bangkok og Jeddah. Kort før nedstyrtningen meldte piloten hjem, at der var tæt tåge, men det sidste kvarter før styrtet havde han ingen radiokontakt med lufthavnen i Tripoli. Et sovjetisk passagerfly blev tidligere på morgenen dirigeret til Malta, fordi sigtbarheden i Tripoli var for dårlig. Derfor lyder de første teorier da også på, at styrtet skyldtes en pilotfejl. Der har ikke været melding om, at der var noget galt med flyet, men DC-10'eren har været med i flere alvorlige ulykker. For kun 8 dage siden måtte et amerikansk DC-10-fly nødlande, og 111 mennesker blev dræbt. SAS flyver med DC-10'ere, men de er en nyere model. Derimod har SAS' datterselskab Scania 6 DC-10'ere af samme type som de to, der er styrtet ned her i den sidste uge. Både SAS og Scania flyver videre med DC-10'erne, indtil der foreligger en rapport fra fabrikken i USA. De 3 baltiske sovjetrepublikker, Estland, Letland og Litauen, får nu lov til at styre deres egen økonomi. Indtil nu har alt været styret fra Moskva. Og dermed kommer republikkerne til at afprøve Gorbachevs økonomiske reformer. Da esterne i februar i år hejste deres eget flag over hovedstaden Tallinn, markerede det en symbolsk sejr. I dag har de 3 baltiske stater, Estland, Letland og Litauen, også vundet en politisk sejr over byråkraterne i Moskva. Постановление о предложениях Верховных Советов Литовской, Латвийской, Эстонской ССР о переходе этих республик на хозяйственный расчет принимается Верховным Советом. Et stort flertal i den øverste sovjet bakkede op om reformerne. Fra næste år skal de baltiske virksomheder drives, så de giver overskud. Og republikkerne får selv lov til at bestemme over hovedparten af deres virksomheder og naturressourcer, og de får lov til at handle uafhængigt med de andre sovjetrepublikker. Som det er nu, styres 90% af virksomhederne suverænt af de centrale myndigheder i Moskva. Et enligt lovforslag om økonomisk selvstyre til republikkerne blev dog udskudt til den øverste sovjets næste samling i oktober. Og reformerne er heller ikke så vidtgående, som balterne har krævet. Men de baltiske republikker bliver et økonomisk laboratorium for Gorbachevs reformer. Мы стоим вот перед необходимостью принятия таких крупных радикальных решений, затрагивающих действительно фундаментальные основы нашей жизни. Men mens estere, lettere og litauere jubler over den stigende selvstændighed, protesterer det store russiske mindretal i Estland over, at esterne reelt er ved at gøre dem til udlændinge. Tusinder af russiske arbejdere i Estlands hovedstad Tallinn har strejket i flere dage i protest mod en ny valglov. Den betyder, at folk skal bo mindst 2 år i Estland for at få valgret, og mindst 5 år for at kunne stille op til parlamentet.
Mere end en tredjedel af de 1,6 millioner indbyggere i Estland kommer fra andre sovjetrepublikker. Et hollandsk fragtskib fyldt med utætte gifttønder har nu i over en uge ligget for anker i Nordtyskland ud for Elbenmundingen. Besætningen har forladt skibet, og de vesttyske myndigheder har endnu ikke været i stand til at bjerge den livsfarlige last. Lasten på det hollandske fragtskib Ostsee består af 4.000 tønder med den livsfarlige gas epichlorhydrin. Gassen bruges til fremstilling af epoxy. Dampen er kraftfremkaldende og kan forårsage åndedrætsbesvær, vand i lungerne, nyrer og leversvigt. Giften kommer fra det hollandske firma Dow Chemical. Ostsee var på vej fra Rotterdam, da det tirsdag i sidste uge sejlede ind i en kraftig storm ud for Elbenmundingen. Flere af tønderne brød læk, og fartøjet fik øjeblikkeligt ordre på at kaste anker. Skibet skulle være sejlet gennem Kielerkanalen og ud i Østersøen mod Leningrad i Sovjetunionen. Frygten for de livsfarlige gasdampe fik besætningen til straks at forlade skibet. Siden har skibet ligget øde hen, da myndighederne ikke har været i stand til at bjerge de ødelagte tønder. 30 redningsfolk fra Dow Chemical har i over en uge forberedt sig på at fjerne de utætte tønder. Men mange tønder er så ødelagte, at der ikke er plads i de beskyttelsestønder.